Fordi hvis du kan tage en stak jord med deroverfra, men så mangler jeg jo stadigvæk at lade min jæs pakke op. Min jetpack. Jeg kommer ikke op af det her hul igen, sådan lige foreløbig ellers. Ja. Jeg bliver nødt til at smutte over og få lavet den op. Jamen, jeg kommer med noget jord nu. Du kan bare begynde at bygge sådan en platform der. Det burde fjerne vandet. I bedste stil. Så kan vi få noget strøm på dyret her. Hånda. Ja, jamen, der er jo kun 2.000 tilbage. Ja, jeg siger ikke noget. Det var bare fordi, det var dyrt. Dyrt. Jeg vil jo egentlig gerne have sat lavet det her, sat Quarry'et op og alle de her ting, men det kan jeg da godt se, når vi har det her bøvl med. Og et stykke, det skal jo ikke bog til noget som helst, så. Du kan da bare sætte det op, så laver jeg det her. Nej, jeg vil sgu se, når det bliver tømt, se hvad derinde det ser ud, og hvad det er dernede. Og sauer. Jo, men jeg kan jo godt fortælle. Der er sikkert nogle spændende sager i kanterne. Jo, men derfor kunne jeg jo godt fortælle dig, når det var tømt, jo. Jo, ikke det samme. Nå. Det er helt det samme. Der er brug for mere end den stak jord, der er jeg bange for. Det var da utroligt. Hvad så? Det er ingenting, dog. Det vand, det vil bare ikke forsvinde. Et stykke jord tilbage. Ud af en hel stak. Er der ikke noget nu? Jo. Der er ikke en skov der, måske ikke.
har jeg så. Jeg har bare meldt mig selv ind i hjørnet. Okay, vi skal lige huske, vi skal nok lige en tand længere ud. Ellers så får vi bare lavet nye vandblokke nedenunder. Så hvis du lige prøver at vente 2 sekunder, så laver jeg lige en... Men der er blevet mindre i det mindste. Ja. Tror jeg, det ser rigtigt ud. Så. Et eller andet sker der i hvert fald. Ja. Hey. Jeg vil lige stoppe for det, der er herinde. Jeg vil gerne lige fjerne det, du står på. Spørgsmålet, om der har været et eller andet her, eller hvad fanden? Om hvad? Jeg siger bare, spørgsmålet er, om der har været et eller andet herinde, der har gjort, at den har lavet det her. Godt spørgsmål. Men sikkert mange lækkerier, der er dukket op på siderne, hva'? Ja. Har du mere jord eller noget på dig? Jeg har 12 stykker. Så er det mørkt igen. Så. Jeg har nogle flere sten. Ja. Det har jeg jo. Det er fint her. Åh. Oh. Der er så lang vej ned, vi gør det i hvert level. Ja. Ja, den rammer overhovedet mindre, det gør den vel.
Altså nedenunder, altså med... Tror jeg. Jeg ved noget. Det er den her. Ja. Ja, ja. Så har vi sådan en vandblok herovre midt i det hele, eller hvad? Amen! Jeg tager spanden. Jeg tager spanden. Ja. Så for søren. Er vi i gang igen nu? Yes. Tror jeg. Serveren ser i hvert fald ud til, om den er i gang igen. Der sker der sgu da et eller andet i hvert fald. Det ser godt nok vildt ud. Så er der da gang i noget, da. Hvad så, lille server? Den er på overarbejde. I stor stil. Lad nu være med at lege med den ting, så jeg tror, du er ved at skyde mig ned igen. Jamen altså, der er godt nok langt ned til bunden der. Ja. Prøv at forestille dig, at vi skal samle alt det op i siderne. Ja, jeg tror bare måske, vi starter med at tage ned diamanten i bunden, når vi kommer der til en gang. Ja, det tror jeg også. Okay. Du synes ikke, du havde fået nok diamanter, eller hvad? Nej, jeg synes ikke, altså, hallo? Nok diamanter. Jamen sådan for lige nu. Hvornår har man nogensinde nok diamanter? Det er ikke sådan noget kvinder siger. Jo. Er du blevet lidt feminin i dag? Nej, men vi kommer ikke videre ned fra det her sted her, medmindre vi lige gør sådan her i hvert fald. Diamanter. Men det kan serveren ikke være med på. Oh.
vi får en ordentlig klump herovre, vi skal... Det kan jeg ikke se lige nu. Lige nu ligner det et sort hul for mig. Det meste af det. Så jeg kan ikke se det endnu. Nej. Nej, jeg tror også... Jeg tror ikke det smarteste under alle omstændigheder, det ville være at bare at tage det her stille og roligt, og så kan man sige, at wow. Så kan vi streame, hvad hedder det, i morgen, når det er sådan, vi har fået tømt hele det her ud. Jo. Fordi det er jo lidt svært at lave andet end det her lige nu, når serverne gør, som den gør. Ja. Det tror jeg. Jeg må hellere få tømt ud. Yes. Vi stopper i hvert fald streamen, og så kan vi tage i morgen igen klokken 9 måske. Ja, yeah. Jeg ved ikke, om vi skal lave en tidligere. Det kunne vi også, hvis det var. Ja. Hvornår så? Ind på eftermiddagen, altså det kommer lidt an på planerne. Klokken 5? Ja, klokken 5, det var fint. Klokken 5 i morgen? Yes. Ja, så det siger vi. Yes. Klokken 5 i morgen. Klokken 5. Yes, yes. Hej all. Hej.